Og hej igen. Vi kæmper mod bossen i en flad verden. Oh my god. Aner det ikke. Hey, har den helt med Jeg ved ikke. Der er den. Den er der. Har den? Nej. Det ligner det. Oh my god. Jeg fik lige 2 ud. Hahaha. Oh my god. Den er nede på jorden nu. Hvorfor gør den så meget? Fuck. Jeg glæder mig til, at den mister noget. Den er nede på jorden. Ja, det er ikke noget med den mister. Og denne her gang, der har vi fået, som vi kan løbe hurtigt, så vi kan også flyve hurtigere og sådan noget. Okay, nu er du sur. Hvordan fik I det på den? Ikke nærmere dens hoved. Så dør jeg lige med det samme. Man skal ramme den i hovedet. Altså, når du siger det der... Eller... på hovedet. Vi nakker den. Hey, nakken. Dårlige venner. Niklas, du er så dårlig. Hvor fanden er den? Ja, jeg har set den. Shit. Shit. Den bliver sur nu. Der er gået ild i den samme. Ja, nu er den sur. Løb! Nej. Lige meget hvad ikke bliver ramt. Lige meget hvad så ikke bliver ramt. Jeg hader det. Nu må I godt røre det skole, men stadig helst ikke. Jeg hader laser. Shit. Det er godt skole nu. Hvad så vil det aldrig røre det skole? Nu må I gerne røre det. Jeg vil lige fortælle noget om næste afsnit. Næste afsnit, der skal vi have noget gameplay, og hvor vi starter helt forfra. Må vi røre dens hoved, eller må vi ikke? Oh my god. Ja, det bliver nice. Nej. Ikke igen. Og som I kan se, har jeg super sko på. Tag noget healing potion for helvede. Hvor den har kun 2 arme. De 2 andre arme, de er et andet sted hen. Ja, det er mærkeligt. Yes. Kom og kæmp. Fight like a man. Yes, fight like a man. Fuck. Nej, lidt af nej. Nej, vi skal have mange flere ind på serveren. Jeg tror, jeg alle mine magier på den. Jeg tror, ham der den anden, ikke? Ham der er god til det. Jeg tror, måske kunne han hjælpe os med det. Ja, det kan jeg godt. Jeg har fundet de 2 arme. Jeg har fundet de 2 arme. Nej, lad være. Ikke gør det. Vi skal ikke gøre det, mens vi er i krig. Der er en anden, der ringer. Jamen, det ved jeg godt, men ikke tage imod. Lige meget hvad det var. Han har fået hovedet. Jeg skyder med min lange. Nu har den ikke mere. Jeg afviste bare, det var Sebastian. Hvor fanden er han henne nu? Så der. Han er hurtigt igen. Sebastian, han er også rimelig god til det. Ja. Han har også den bedste rustning i spillet. Men han er ikke bedre end os. Jeg nakker den til en hånd. Oh my god. De har nakket en af den samme. Godt. Det bliver snart morgen. Vi skal nakke den inden. Nej, jeg har fundet en arm. Jeg har fundet en arm, der var lidt langt væk. Nak dens hoved. Den har mistet sin skydearm. Den kan ikke skyde. Jamen, den
når den 80 skud tilbage, ellers bliver jeg nødt til at bruge magi. Vi skal skynde os at nakke, så det er snart morgen. Jeg prøver lige at se, om jeg kan finde ud af, hvor meget liv den har. Så skal jeg sætte på den. Jamen nak den imens. Shit. Hvad den kigger om, hvor mange liv den har? Den har stadig 3000. Men den er mistet næsten alle. Den har sindssygt mange der. Jeg hader bare. Den har mere end 3000. Niklas, kæmper du mod? Ja, Niklas, den er over med Niklas. Det er næsten ikke flere liv. Vi kan måske nå det. Så tag hovedet. Alle sammen. Hovedet nu. Det er svært, den her skud. Du skal lige have mana. Fuck. Hvor er den? Er den hen med dig, Niklas? Jo. Hey, det der våben der er regnbue, den kan jeg godt lide, den der våben. Den får man. Nu skal vi Skynd jer. Hvad hedder det? Er det dit våben, Bastian? Jeg har det også. Hvad hedder det? Regnbuebørn. Det skal jeg Nu er den mega sur. det er sur på dig. Skynd jer nu. Stræb. Jeg blev ramt en gang med, at det gør jeg. Om 3 sekunder kan jeg også have. Hvorfor den ikke kommer? Den ikke kommer. Sådan der. Jeg skal lige have mana. Og nu kan jeg nakke. Starter vi den? Ja, den er næsten ikke liv. Men den er ved at flygte nu. Skynd jer. Hvorfor går I væk fra den? Jeg skal angribe den. Oh my Ja, god! jeg er her igen. Også mig. Hvor er den? Den gik ned under jorden. Det blev et dag. Fuck, vi var tæt på. Jeg tror kun, den havde 100 liv eller sådan noget. Nå, det var det afsnit. Vi ses. Hej.